demonstrere en massageteknik til, hvordan du kan afspænde dit diafragma, intercostalis musklerne mellem dine ribben, der sidder her i hver side, og din diafragmamuskel her i abdomen, med muskler, der driver din vejrtrækning. Vi er interesseret i at få større bevægelighed i din diafragmamuskel, så vi kan komme dybere ned i vejrtrækningen, for derved at komme ned og massere organerne nede i abdomen. Der kan være flere gavnlige effekter af det, blandt andet at det kan lette en dårlig fordøjelse for eksempel. Den her øvelse er noget, du kan implementere i din dagligdag. Bruge et par minutter på det hver dag for eksempel, og massere din diafragma. Lad os prøve at gå i gang. Vi starter her helt inde i centret, solar plexus, lige ved siden af solar plexus. Og vi kommer helt ind under ribbenskanten med fingrene her. Og så begynder vi så at massere helt ind op under her, ribbenskanten. Hvis du ikke synes, der er nok plads, så kan du bukke dig lidt fremad for at bedre komme ind under, og så ellers massere. Så bevæger du dig stille og roligt ud af mod venstre side. Når du masserer din diafragmamuskel, så går du efterhånden, som du bevæger dig frem, prøv at lægge mærke til de steder, der kan være mere, hvor det er henne. Vi bevæger os over den anden side. Igen, hvis du føler behov for det, og du ikke mener, at du kommer langt nok op og få fat, så kan det være en god hjælp at lige bukke dig fremover. Jamen det var lige hvad jeg ville vise dig i dag. Tak for at du kigger med på Getsø.